Han er problembarn, ham der. Lav for meget om ham der. Send ham ud for ham der. Vi har ikke brug for ham her. Giv diagnose. Han er psykose. Han kan ikke bruges. Hvem? Ham der. Ham der. Hvem? Ham der. Nice. Entreprenør. Plejer at kalde ham skør. 99,999 i hans favør. Livet er hårdt, bror mand. Ikke blevet så smør. Spring ud af boks, men det er kun for dem, der tør. Hvor var de hen for simpelthen varm? Hvor var de hen for succes kom? Lad mig lige gentage. Hvor var de hen for penge på lom? Hvor var de hen for succes kom? Nu er som Elon. I ved Musk. Svært at virke intelligent, når man bare vil slås. Bag facaden tror man han læser sine planer. Tilbage i skolegården, man var som en nærvillianer. Han har problemer med ham der. Lav for meget om ham der. Send ham ud for ham der. Vi har ikke brug for ham der. Giv diagnose. Han er psykose. Han kan ikke bruges. Hvem? Ham der. Jeg elsker det. Når kommer rammer som en boomerang. Ikke et mand, hvis det mand er stank. Ikke bare skal ud, ikke bare lidt kram. Systemet det kunne nu på gørs børn. Hele mit liv har jeg været ham der. I ved, ham der bare besvær. Ja, ham der var på tværs. Så det var 10 på for koncert. Nu er som Elon. I ved Musk. Svært at bygge intelligent, når man var ved slås. Bag facaden tror man, mand han læser sine planer. Tilbage i skolegården, man var som en nærvillianer. Han har problemer med ham der. Lav for meget om ham der. Send ham ud for ham der. Vi har ikke brug for ham her. Giv diagnose. Han er psykose. Han kan ikke bruges. Hvem?